Lidt reklamer blev det til, og så også velkommen til turné. Tak skal du have. Har I haft en god tur til Skive? Det kan du bare tro, ja. Og velkommen hjem, kan man vel også godt sige. Tusind tak skal du have. Hvordan er det at være tilbage til det lokale område? Det er totalt en blanding af nostalgi og sådan frisk og glæde. Jeg har det i hvert fald sådan, at jeg kan ikke slappe ordentligt af, medmindre jeg er her. Okay. For alvor. Kan vi ikke lige prøve at få genomfrisket? Hvad er det, I forskellige har af relationer til Skive og omegn? Jeg er simpelthen født og opvokset. Ja. Hardcore. Jeg er født i Sparkær. Lidt uden for Skive. Nærmere bestemt Gammelstrup. Og Danny, han flyttede til Sparkær, da han var 10 eller sådan noget. Sådan noget. 11. Ja. Der omkring. Og ja, Piot, du kom jo hertil fra Polen, da du var 14. 2001. Ja. Okay. Herleby. Ja. Så vi er alle sammen gået på musikskole i Skive, og det her, ja, okay. Vi mødtes. Og, okay. Så det er ligesom, det er fundamentet. Ja. Ja, fordi vi skal snakke lidt om jeres seneste album Wild Hearts, og også høre et par live-nummer. Men først og fremmest, så er der jo sket en del siden jeres forrige album. Blandt andet er der blevet skåret lidt ned i medlemmer. Det må man sige. Der er tre medlemmer, der har forladt bandet, ja, på en eller anden måde i 2011, var det, mere eller mindre. Og ja, sådan sker det jo. Vi har jo spillet sammen i 12 år nu, ikke? Bandet har eksisteret i 12 år. Og det er klart, at når man har været sammen, siden vi var så unge, som vi var, ikke? Så er nogle andre, der får nogle andre prioriteter på et tidspunkt. Og ja, det har vi jo stor respekt for. Vi kører videre, ufortrødent. Hvad er det kommet til at betyde for gruppen, at det lige pludselig kun er 4 i stedet for 7? Jamen, før så var det jo manges meninger, der ligesom sådan skulle samles i én, hvilket kan være både positivt og negativt til tider. Og jeg tror, det vi har oplevet, det er, at det har været lidt nemmere faktisk at komme til enighed. Ja. Så det, på den måde har det været en fordel. Til gengæld så er det heller ikke så længere at gemme sig, hvis der er noget. Nej, det er rigtigt nok. I har taget instrumenter med. Guitar. Det kan du tro. Og vil gerne spille et nummer, så kan vi snakke lidt videre om albumet bagefter. Hvad vil I gerne spille for os? Vil vi gerne spille Hell No fra vores nyeste album Wild Hearts. Ja, jamen. Og den lyder næsten sådan her rigtigt, og det lyder sådan her. This way, hell no, it's not gonna be this way, hell no, it's not gonna be this way, hell no, everybody scream with me. Can't lose what you haven't got. We've traveled for years, but we've missed the spot. In denial, no, I think I am right. I want to release the grasp we are holding too tight. Ooh, ooh. Why striptease in the airports? Hell no, it's not gonna be this way. Hell no, it's not gonna be this way. Hell no, it's not gonna be this way. Hell no, everybody scream with me. Spooked. The value of cent, pennies and dimes is nothing but the illusion of the humankind. Am I right? Fear is recording your life, erasing your rights. We don't even dare to stand up and shout. Hell no, it's not gonna be this way. Hell no, it's not gonna be this way. Hell no, it's not gonna be this way. Hell no, everybody scream.
Fantastisk. Tak skal du have. Vil ikke prøve at fortælle dig nummeret her? Jamen det er et nummer, som jeg sad og lavede fundamentet til på et klaver, bare tre akkorder, som jeg sad og hamrede imellem, mens jeg bare sang hele sangen. Så smed jeg den ned til Ole, eller sammen med Ole sad jeg så og arbejdede lidt sammen med den, på den. Og han var sådan, det er lige simpelt nok. Så han lavede nogle mærkelige breaks og nogle andre ting, og det hele var meget elektronisk. Ja. Og det var så indtil vi præsenterede det for gutterne, som var, vores speciel Danny var sådan, det er måske lige til den elektroniske side det her, og så kom der nogle ordentlige guitar-mobbedrenge på, og så formede nummer sig ligesom i øvelkaldet sammen med alle fire. Faktisk, det er sjovt, fordi der er en sætning i sangen, der hedder "We've traveled for years, but we've missed the spot", som er i første vers, som faktisk er inspireret af en af rundkørslerne i Skive. Der er sådan en rundkørsel, jeg tror, jeg kan ikke helt huske, hvor den ligger hen, men det er sådan en UFO, som ligger ude i siden, og så rundkørslen er ligesom bare, der er ikke rigtig noget. Altså, så det indikerer ligesom, at UFO'en er, altså, virkelig er kommet langt, men alligevel lige præcis ikke ramme målet. Og det er, ja, så der er lidt Skive ind. Lidt lokal historie ind over sækken. Ja. Selve albumet, hvordan er musik? Stilen har på i forhold til de tidligere albums. Har I ændret sådan efter I er blevet færdemedlemmer? Jamen vi ville gerne lave noget der var mere sådan live spillet og noget mere guitar præget. Vi ville gerne ligesom sådan manifestere som et rockband. Det er det vi godt kan lide at lytte til, og det er det vi gerne vil lave. Det synes jeg egentlig vi har lykkes meget godt. Altså noget med at starte med at indspille alle sammen i studiet sammen, og så ligesom bruge de grundspor. Ikke noget med det der sådan, nu om dagen, der laver man meget lavkage, hvor man laver først trommer, og så bas, og så guitar. Det hele kan godt blive lidt firkantet af det, fordi du ikke får den der sådan live-sjæl ind i det. Så det var vores udgangspunkt, og det har bare vist sig at være, det er fuldstændig rigtigt for os at gøre. Det tror jeg også, vi kommer til at gøre fremover. Så Wild Hearts har helt klart været en måde for os sådan ligesom at finde det, vi gerne ville. Ja, hvor lang tid har albumet undervejs? Ret lang tid faktisk. Altså vi har jo skrevet sange siden, altså jeg tror den ældste sang er fra sommeren 2009. Okay. Så en skriveproces er jo selvfølgelig, den er meget, den er svær at sætte ind i en bås, fordi der, man kan tage sange, man har brugt det lang tid på, eller helt nye sange. Men altså helt konkret, da vi satte os ned og så sagde, nu skal vi lave den færdig, det tog fra november 2010 2011 til sådan noget maj 2012. Der stod vi med det færdige album i hånden. Så den var færdig ret lang tid, før den kom ud. Hvorfor er der så gået så lang tid, før I har udgivet det? Jamen det er fordi, det er sådan noget pladeselskab, sådan noget med, at det skal times rigtigt og sådan noget. Okay, bandet, vi står jo bare, den skal ud nu, så snart den er færdig. Men så gik der 8 måneder, fordi det lige skulle være det rigtige tidspunkt og sådan noget. Det er klart. Vil I ikke spille et nummer mere? Jo. Hvad skal vi spille, Røgne? Tri-Lips? Hvad vil I gerne spille? Tri-Lips, det er en god sang. Det er en god sang. Ja. Jamen, så lad os have den. For vores første album. Ja. Down my neighborhood where every child is crying. You're the only one who sees me. You're the only one who'll kiss me on my dry lips, white lips. I walk around in loneliness. Your eyes have really caught me. I'm the only one who hurt them. I'm the only one who kissed them. And your dry skin, your white skin. Where everything is dying. You're the only one who sees me. You're the only one who'll kiss me on my dry lips, white lips. Rushing down in emptiness. Your lies have really caught me. I'm the only one who hurt them. I'm the only one who fucked them. And your dry lips, your white lips. Detonate the street.
see the light, I say the hallelujah. I see the light, I say the hallelujah. I see the light, I'm screaming hallelujah. I see the light, I'm screaming hallelujah. I see the light, I scream the hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 'Cause we'll detonate the streets tonight. That's why you want us so. Now we'll detonate the streets tonight. The streets tonight. That's why you want us so. We'll detonate the streets tonight. Fantastisk nummer. Nu har jeg fået udgivet albumet. Har I også været ude og spille lidt live så? Det har vi. Vi var på en lille forårstur i de store byer. Ja. Sådan noget København og Odense og Aarhus og Aalborg. Bare lige få ud og markere, at det ikke var os, der var noget galt med. Nej, hvordan er det gået så? Det gik over alle forventninger. Altså, fyldte sale og totalt glade folk, og vi havde det virkelig sjov tur. Og så har vi så været ude her i fire koncerter i streg og lave nogle intim shows i den her stil. Også i de byer. Ja. Og det har været en helt anden oplevelse. Foran et lille publikum og virkelig low key. Kun med akustiske guitar og en bas og et klavier. Ja, okay. Og ikke så meget hulum hej. Det har folk taget virkelig godt imod, og vi har også haft det totalt sjovt med at lave det. Er det noget, I vil gøre noget mere i så, eller skal I ud på de helt store scener her til sommer? Nej, vi skal helt klart ud på de helt store scener. Det er der, vi virkelig ja. Har det rigtig sjovt. Ja, hvad skal der ske nærmest i fremtiden? Jamen, vi skal blandt andet spille Skive Festival, for eksempel. Ja. Det er jo selvfølgelig noget, vi glæder os helt meget til, fordi det er noget, vi knyttet meget til en festival på en måde. Mm. Og så har vi også en række andre festivaler i det danske land hen over sommeren, før vi så begiver os ud på en større efterårstur på et tidspunkt i efteråret. Ja. Donate, tusind tak, fordi I havde tid til at kigge forbi. Det var fornøjeligt. Og I er meget velkommen igen en anden gang, hvis I skulle komme tilbage. Tak skal du have. Til Skive. Det her er Radio Skive. Det perfekte mix. Radio Skive.